velkommen. Ja, tak skal du have. Jeg er ICP, står for Institut for Centerplanlægning, som praktisk oprindeligt hedder Institut for Butikscenterplanlægning. Men det opgav vi lidt om allerede efter et år, fordi et center, det er jo ikke kun et butikscenter, det er også et bycenter. Så derfor hedder vi i dag Institut for Centerplanlægning. Jeg har fået lov til at sige lidt omkring, hvordan man kan styrke detaljen på forskellige måder. Og nu vil jeg godt forstå udgangsformen, men jeg kan også høre det her. Det lyder simpelthen som om, man læser, for man tror, det er nok. Men, så er det. Det kort har vi allerede set flere gange, så jeg vil ikke bruge ret meget tid på det. Jeg synes egentlig, I har en ganske flot gågade her i hjørnet. Den er visse steder, det man med pænt ord kan sige, det er grovmasket. Jeg har fået dokumenteret, hvad der er sket. Vi har fået et flot shoppingcenter Metropol for nogle få år siden. Vi har fået endnu et center, et storbutikscenter, Bispetorvet, som er af nyere dato, og som selvfølgelig også har været med til at sætte Hjørring på kortet for alvor. Derudover har vi en Frederikshavnsvej, som jo har været gennem udbygning gennem mange år. Det er ikke blevet ringere med tiden, tværtimod. Der er mange gode koncepter i et storbutiksforløb, som jeg nok vil sige ikke er helt sammenhængende. Hvis man kunne lov til at lave det forhold i dag, ville man nok gøre det lidt anderledes. Hvad er så udfordringen? Man kan jo sige det, at tilkomsten af Metropol og Bispetorvet, det er jo sat en ny dagsorden på en eller anden led. Altså vi har fået en anden måde at opfatte byen på, ikke mindst den geografiske opfattelse af, hvordan byen den ser ud. Og det er selvfølgelig noget af det, som allerede er blevet gennemgået, som jeg ikke skal relatere for meget her, men at gågaden visse steder er blevet lidt tynd. Og det er klart, hvad der skete på sigt. Da man planlagde de to centre her, som der også er blevet nævnt, jamen, så havde banken, der havde taget højde for, at vi måske pludselig fik en økonomisk krise, en finanskrise med videre, som i den grad var noget, der toppede op på alting. Så der er en hel del tomme lokaler i byen i dag, det kan vi gå ud om. Det er måske en rigtig trøst, men tag til næsten en hvilken som helst anden større dansk provinsby på nuværende tidspunkt, hvor vi stort set ser samme billede. Uanset hvad, man ikke har fået nogle nye centre, ikke engang to nye centre. Så vær opmærksom på, at vi er i en fase nu, hvor det ikke er så sjovt, men I har trods alt fået en hel del tilført byen her, inden for forholdsvis kort tid. Totalt set så er byen altså blevet styrket med det, der er sket, og jeg tror, at det kommer til at vende igen. Det gør selvfølgelig ikke, at man bare skal længe sig tilbage og sige, når ja, okay, vi har nogle tomme lokaler forskellige steder, ja, det er så det. Nej, der er nogle muligheder for at gøre noget ved det. Det tror jeg absolut, og det er ikke mindst dem, der er til stede her i aften. Måske dem, der kan garantere, at der kommer til at ske noget på sigt. Uden at sige for meget, vil jeg sige, at uden for Aalborg, jamen, så er der så Hjørring, når vi taler nordjysk. Hjørring er helt klart blevet det næstbedste udbudspunkt i området her. Ingen tvivl om det. Det er cementeret. Og som sagt, jeg hører til dem, der tror på, at vi har nogle toppe og nogle dale indimellem, og vi er måske nede i en af dalene, måske på vej om, der allerede er et nuværende tidspunkt, så vi kommer til at se fremad igen. Det er ikke første gang, vi oplever en krise, hvor forbruget lige pludselig er stagneret eller endda gået tilbage. Og nogle af jer kan måske huske, hvis vi går lidt tilbage, kartoffelkuren, vi havde den her i 86. Forbruget var op, så kommer den lige lykke her, og hvad skete der så efterfølgende? Så trumlede forbruget ud af vejret. Så kom vi frem her til 7, så har der været hele dyk i den. Men bare vent og se, den der kurve, den kommer til at køre videre op igen. Og det kommer I også til at mærke. Ingen tvivl om det. Vi har et godt udgangspunkt. Hjørring ligger ganske pænt med en god afstand til Aalborg, som jo har et rigtig større udbud. Så det er ikke noget dårligt udgangspunkt overhovedet. Vi har et forholdsvis pænt opland. Ikke som Aalborg, men trods alt en rigtig stor kommune, og man må sige, at som nævnt udbud, det er ganske godt til at starte med. Men hvad skal der så til, hvis man gerne vil udvikle byen yderligere? Hvis man gerne vil gøre noget mere og komme lidt længere end det, der er på nuværende tidspunkt? Ja, det, der måske er allervigtigst overhovedet, det er, at man er enige om, at man går i samme retning. At man rent faktisk har det, jeg vil kalde fælles fodslag, et godt gammelt udtryk, at man bliver enige om nogle strategier for, hvordan man kan udvikle byen, og så arbejder målrettet efter det. Jeg tror på, at det er muligt at skabe et samarbejde. Det viser interesse hos alle dem, der mødte op her i aften. Man
kan skabe et samarbejde mellem alle de detaljhandlende i forskellige konstellationer, de forskellige typer af butikker og kommunen på den anden side, som har vist interesse gennem årene for at støtte op omkring det område her, at man kan komme til at lave en strategi for byens udvikling, som rent faktisk er noget, der kan løfte byen videre igen. Og det, der er så vigtigt her, det er, at der er rigtig mange investorer rundt omkring, som gerne vil investere i detaljhandel. Og mange af dem, som søger rundt i danske byer i øjeblikket for at finde nogle nye investeringsmuligheder, de kigger meget på, hvor har man lavet en plan, som vi har tillid til. Hvor har man en samlet plan, som kan skabe tiltro til, at det her det er det sted, vi skal bruge vores penge. Det kan være både større investorer, som investerer i store projekter, men det kan også være enkelte, det kan være butikskæder, der siger, at vi gerne vil være til stede forskellige steder, så er det strækket underlag. Men er der tillid til, at den her by kan gøre det godt nok? Det mener bestemt, der er basis for at skabe den tillid for Jørgens udkommende. Det er meget, meget vigtigt, og det tror jeg, det er måske en af de væsentligste pointer lige nu for Jørgen. Hvis man er i tvivl om, hvad det er, man er i praksis skal satse på, jamen, så er der selvfølgelig forskellige muligheder for at komme videre af den vej. Noget helt enkelt, som vi gør en del af i forskellige byer i øjeblikket, det er, at vi laver såkaldte profilanalyser, hvor vi går ind og dybdeanalyserer, hvad det er for et udbud, vi har af butikker og anden service på nuværende tidspunkt, repræsenteret i byen, og så bruger det selvfølgelig til at vende op og sige, jamen, hvad er det så, vi mangler? Hvad er det for nogle ting, som vi ikke har på nuværende tidspunkt, som der i den grad vil være base for at trænge ind i sammenhængen her? Det kan også være, at vi peger på nogle butikker, som rent faktisk i dag findes i byen, men som måske har forkert beliggenhed, den forkerte størrelse eller den forkerte udformning. Der kan være mange forskellige årsager, som gør, at man skal komme lidt længere. Det kan godt være, at man kan gå ned meget hurtigt og arbejde med, og det var det, som Helle i sit oplæg kom ind på, det jeg skal gøre noget, kan komme ned og arbejde med, at der er nogen, man kan pege på. Her er rent faktisk nogle muligheder for dig, der er i et andet lokal her, som er bedre, end det du har i dag, og til lige præcis dit forhold. Det handler selvfølgelig om, at man ikke agerer på egen hånd, men der er en fælles strategi for, hvad man gerne vil. Og derfor så er det vigtigt, at man går ind og siger, nu laver vi en analyse, som ligesom er baggrund for det her, og så er vi enige om det, vi skal prøve at finde ud af. Og så kan man organisere sit arbejde efter det. Og der er ingen tvivl om, at jo før man er klar med at finde ud af, hvad man gerne vil, jo bedre er man rustet til den dag, hvor tingene begynder at køre det rigtige vej igen. Jeg tror nu, efter at have set nogle tal fra slutningen af 2010, at vi er henne, hvor det har vendt igen. Udgangspunktet i aften her understreger igen, at det er det helt rigtige tidspunkt, der er lagt op til, at det er et emne, man gerne vil beskæftige sig med, både fra kommunens side og jeres store fremmøde her i aften. Så jeg tror på, at der er en rigtig god baggrund for at komme videre herfra. Noget andet, som er interessant, det er at finde ud af, hvor er det rent faktisk, man færdes i dag. Der er ingen tvivl om, at vi alle hver især går rundt og har en opfattelse af omkring, hvordan bevæger man sig, hvordan er kundestrømmene, personstrømmene i sådan en by som Jørgen. Og der er mange, som finder ud af, når man begynder så at tælle, hvor der rent faktisk er nogle mennesker, at det er ikke det billede, man havde i området. Vi har lige lavet nogle analyser i Vejle bymidte, hvor man havde nogle ganske klare opfattelser af, hvor folk færdes og hvor det ikke færdes. Og det blev gjort til skamme. Ikke fuldstændig, men alligevel, der var mange overraskelser i den undersøgelse. Kan man gøre noget for at flytte nogle personstrømme? Ja, det kan man rent faktisk godt. Og det bliver også talt mere om senere her i dag. Så er en anden måde at se tingene på, det er at sige, ja, hvad nu hvis det gør en bymidte? Det var et shoppingcenter. Shoppingcenter er jo kendetegnet ved, at de bliver styret, og ikke med hård hånd, så i hvert fald med en fast fornemmelse af, hvor man gerne vil hen. Og den mulighed at tænke på byen som et shoppingcenter, kan mange gange bringe en videre og sige, hvis nu vi kunne bestemme det hele, så at sige, hvad vil vi så rent faktisk gøre? Det er en mulighed, som man burde overveje at arbejde lidt videre med. Og det er jo noget, som er så banalt, som næsten gør ondt. Ensretning af åbningstider, for eksempel. Hvornår holder vi udsat? Hvornår har vi nogle forskellige events? Hvornår bruger vi mange penge på markedsføring, så vi tiltrækker en stor opland? Hvornår laver vi forskellige aktiviteter og gør det på samme tid? Ikke kun i et center, ikke kun i en del af en gågade. I hele bymidten, i Metropol, i Bispetorvet og Frederikshavnsvej, vi hjælper med på samme tid. Hvis man gør nogle ting, så gør man det meget, meget nemmere for kunderne, både de lokale og dem, der kommer længere væk fra, at se et helt andet billede af byen. Så det er et helt andet udbudspunkt, som i den grad bliver mere magtfuld, hvis man ligesom lægger skuldrene sammen og siger, nu gør vi det, vi er på en gang og lægger noget grund bag det
nogle områder, der er nogle kommuner, som går så vidt, at de siger, at vi vil gerne være med til at styre det her. Så man har rent faktisk forsøgt at opkøbe nogle dele af nogle ejendomme i nogle selskabskonstruktioner, godt nok, hvor man så kan gå ind og sige, at vi vil gerne sikre, at der er et bestemt udbud af butikker. Det var lidt op tidligere, at man også har haft nogle tanker omkring, at man lavede noget, nogle forskellige opdelinger af bymidten, hvor man havde det strømlignet og det mere latinakvarteresagtige måske i forskellige dele af bymidten her. Men den mulighed er der nogen, der arbejder med i dag, hvor man begynder at sige, at vi køber nogle områder op og giver nogle huslejer til butikker, som ikke har råd til at tage de her huslejer, men som gør, at vi har rent faktisk butikker i strøg her, som ellers ikke vil have nogle butikker. Det er med til at give noget nyt liv, det er med til at tilføre nogle center, som er med til at have muligheder for at have i det hele taget. Der taler vi virkelig om differentieret husleje, der taler om indslutning, der taler om helhedstænkning på en helt anden måde. Man arbejder meget med byggene rundt omkring i hele verden. Det er jo ikke nogen hemmelighed, og det er jo ikke så mange år siden, at vi i Danmark var i fuld gang med at køre den svenske metode, hvor vi begyndte at etablere butikker ude på markerne i stedet for. Det er jo langt billigere, og fra nogens synspunkt også mere effektivt, men bestemt ikke særlig charmerende. Husk lov kan man sige, at så er nogen, der hænger i håndbremsen på et tidspunkt, sagde, at det er jo i byerne, der er vores husnæve. Det er det, der skal foregå. Det er det, vi skal udvikle videre. Og planloven har så trods alt stort set været enige om et langt stykke vej i Folketinget og holde fast i, at det er i byerne, der skal foregå. Der må vi jo sige, at der er udvikling også her i Hjørring de senere år været i den rigtige retning ved etableringen af Metropol som en del af bymidten, Bispetorvet på kanten af bymidten, og trods alt på sigt som en del af bymidten. Hvad vi også har set i Aalborg med Friis, der er kommet ind med Aarhus med Bryggen, Vejle med Bryggen og Aarhus med Bruns Galleri. Alle sammen bymidtenorienterede centre, som er væsentligt dyrere at bygge, end hvis man etablerede ligesom Kolding Storcenter eller Aalborg Storcenter, men i dag vil man ikke undvære. I dag er man meget glad for, at man gjorde det, og det har været en stor gevinst. Ingen tvivl om det. Og det er som sagt ikke kun helt i forhold, det er faktisk over hele landet. Selv i et land som USA, som i den grad er kendt for, og har været dem, der er bygget uden for byerne, der begynder man nu at interessere sig for at tilføre nyt liv i byerne, og det er da i hvert fald positivt. Det, der jo sker ved en by, det er, at der er netop mulighed for, at man kan have alle mulige kombinationer af det liv. Man kan have nogle butikker, som ikke kan betale ret meget husleje. De kan aldrig nogen, som kommer til at være i center. Det er for dyrt for dem simpelthen. Den mulighed findes i byen, og den mangfoldighed er med til at give, at man kan have mixet af både det, der er mainstream, det, der skal være der, de store kæder og de unikke butikker, som ikke finder andre steder. Det er det, der gør det interessant at færdes i en by. Og man arbejder meget med byudvikling i forskellige områder i dag. Det gør man alle mulige steder. Og det har været meget kendt, at man har gjort det i Københavnsområdet med Ørestad og Nordhavn, som er nogle kæmpe projekter. Jeg har lige taget et par andre med også, som der løber af staten i disse år. Køge Kyst er et eksempel på, at man har haft et godt samarbejde mellem kommunen og Realdania-fonden, som har så rigtig mange penge at gøre godt med. Og det er der mange, der har glæde af i øjeblikket. Her har man arbejdet med et projekt, hvor man gerne vil binde bymidten sammen med havnen. Noget, som har været et ønske gennem mange år. Men det er altså op med et større byudviklingsprojekt, som i alt kommer til at omfatte godt 300.000 kvadratmeter. Det er selvfølgelig noget, der bliver løst over eftermiddag, eller noget, som er en lang periode på formentlig 20-25 år. Men man har fået taget hul på og fået anvist nogle muligheder for, hvordan man kan lave nogle sammenkoblinger med områder i byen, som ikke før kunne finde sted. Nok på et eksempel på, at man arbejder med nogle ting, som måske på et tidspunkt forekommer umulige, men som lige pludselig er blevet et eller andet, som er blevet meget forpligtet, og som man kan tage fra en ende af, så at sige, og involvere alle mulige forskellige typer af det her. Så der er både forskellige typer af erhvervsbygninger, der er kulturelementer, og ikke mindst en helt ny boliger i det projekt her. Næsten tilsvarende har vi i Fredericia, hvor man også har en dybt forurenet grund, som ligger ned til vandet, men som ligger lige præcis det stenkastbæk fra bymidten, der gør, at det er noget af en opgave at finde ud af, hvordan får man koblet Fredericia bymidten sammen med arealer, der ligger nede på havnen. Det kører også i konkurrence i øjeblikket. Her tæller vi også et meget stort projekt, ca. 200.000 kvadratmeter, men hvor igen kommunen har involveret sig kraftigt igennem sammen med Realdania her i et projekt, som kommer til at løbe over meget lang tid.
I Italien også en tidsperspektiv på over 20 år, før det kommer op at køre. Der bliver sat nogle rammer for, hvordan man gerne vil udvikle sig, og så kører man efter en tidsplan til det, og siger, det er det her, vi gerne vil. Det er også strategi, det er nogle handlingsplaner, og så ryger man derud af. Og det, som er en af de grunde til, at tage med her i dag, siger, hvad kan man lære fra projekter, som er så omfattende? De er jo meget komplekse, de kan alle mulige ting. Jamen, det er jo noget at gøre med, at der er nogle samspil mellem forskellige typer af funktioner. Nogle synergier, som opstår, når man møder at blande detaljhandel med kultur, med nogle almindelige strømme, der findes i forhold i byen, som er interessante at kigge på. Vi taler både om noget midlertidige aktiviteter, der foregår på selve steder, og vi taler om noget, der skal være der på længere sigt, hvor der ikke er behov for. Et eksempel på en shoppingcenter bygning, som man talte meget om i sin tid, det var i Aarhus, hvor man fik bygget Brunsgalleri, som I kan se i hele det hele. Det tog lang tid før det ligesom var indarbejdet, hvor man så kunne se det her, det var nok lidt gode for byen. Og det parallelen er jo her, at vi har fået Metropol, vi har fået Bispetorvet, som er på vej til at etablere sig. Det er der ingen tvivl om. Det kører den rigtige retning, og det kommer byen også til at have glæde af et projekt. Man var meget, meget nervøse i Aarhus, fordi det var et relativt stort projekt, man byggede tæt på byen, og man var bange for, at de ville slå det halve af byen hjem. Der skete jo det modsatte. Og det man må sige, det er, at der er kommet mere lige både i området, hvor centret ligger, det har været til at trække hele strengen ud i gågadeforløbet i Aarhus, og det har i dag, der tror jeg ikke, der er nogen, som vil undvære centret. Tværtimod arbejder man faktisk med en udvidelse af centret på et tidspunkt. Hvad skal vi så gøre i Hjørring? Ja, hvad er det for nogle funktioner, man kunne overveje overhovedet at føre ind i bymidlet, som Hjørring på nuværende tidspunkt? Det handler altså meget om, at man gerne vil sige, at der er noget liv, at der sker nogle ting. At der er noget, som bevæger sig, noget, der er til at få øje på. Og det er jo klart, at det her cocktail, man har af detailhandlen, forskellige typer af erhverv, selvfølgelig kulturen, som er meget interessant, og som der bliver brugt flere og flere ressourcer på i disse år, er også en af hjørnestenene. Sammen med selvfølgelig det, som der allerede er blevet tænkt på her, også etablering af flere boliger centralt i bymidten. I har naturligt et turismeområde her, der er noget, vi byder på igen, som også er ved til at give liv i gadebilledet. Og jeg er helt glad ved at tænke på det eksempel, som jeg bruger mange gange i præsentationer over hele landet, som jeg synes er ypperligt, og det er Metropols bibliotek, som er fantastisk. Kommer jeg tilbage til. Men man skal selvfølgelig være opmærksom på, at man må ikke tro, at man kan få liv alt vejen. Man må ikke tro, at man kan få liv i den yderste sidegade til en sidegade, og så kører det ikke. Sådan er det altså ikke. Man er nødt til at fokusere på nogle områder og sige, hvad er det, der er realistisk at arbejde videre med, og hvad er det, vi skal satse på? Hvordan bruger vi vores ressourcer bedst muligt? Og der var det, jeg godt lige ville nævne eksemplet fra jeres egen by. Jeg synes, det er fældig langt ud. Jeg har lavet fortælle, når jeg besøgte biblioteket, at man i forhold til den gamle placering, den gamle bibliotek, har man fordoblet antallet af besøgende hver dag. Det er imponerende. Jeg synes, det er vildt imponerende. Og det er jo ikke mange, der kan ryste sig af, når man kommer fra den anden side af kloden for at se, hvordan man har bibliotek. Det kan godt være stolt af. Og så tænker jeg på, hvad er parallellen her? Kan man gøre noget for det, man har gjort her, som er lidt udover sig væk? Det må man nok sige. Det må man give det. Kan man gøre noget for nogle andre funktioner? Kan man tænke på samme måde? Altså ud af boksen og sige, hvad er der noget her, som vi også kunne tage fat i og sige, vi gør det ligesom vi gjorde biblioteket. Vi giver dem der baggrunden. Jeg ved det ikke. Så er der igen noget, man kan arbejde lidt med gejst i byen også, hvis man synes, det går alt for godt her. Sige, jamen, hvordan kan vi klare os selv lidt på skulderen? Jeg synes, der er masser af butikker, som er meget, meget spændende, der findes her i dag. Jeg ved ikke, om vi gør det allerede, men der er mange byer, de arbejder med, at de går ind og laver noget, hvor de siger, at vi udnævner årets staten, altså forskellige byer, hvad vi har. Så vi er med til ligesom at sætte fokus på, at vi vil noget med vores by. Vi synes, det er interessant at være der. Og lige med en eller anden præmie, altså hvis det er noget særligt, der stikker ud, det er meget, meget simpelt, men det er med til igen også at skabe en begejstring for de ting, man arbejder med. Jeg tog lige et par eksempler med fuglelandet, som er nogen, der har gjort det anderledes. Det kan godt være, at det ser ud som om, at det vender forkert, men det gør det altså ikke. Det er en butik, Victor Rolf i Milano, som er en modbutik,
som, hvis I lægger mærke til det, så er alting vendt på hovedet. Det er fuldstændig sindssygt. Det er, altså, man ser, der er nogle gulve, som er der, så loftet i stedet for, og hvor loftet er, man går på. Man går ind over dørkarmen og sådan noget. Det er jo dybest set sindssygt. Men den der butik, der er bare fyldt med mennesker altid. Den er anderledes. Den er interessant. Og den her, hvad tror I, det er for en butik? Hvad tror I egentlig, det er for en butik? Jeg kan godt nok, hvis man kender den, så ved man, hvad der er for en. Det er en Victor Churchill i scenen. Den er sindssygt flot. Den er bare så spændende og altså anderledes indrettet, som man ikke kunne drømme om. En slagterbutik. Altså, de har jo virkelig tænkt, at de kunne få at gøre noget anderledes. Tunge trækker, vi har marmer på gulvet, fliser fra Himalaya, og hvad ved jeg. Altså, man tror det ikke, men det er altså det er en simpel butik, der nogle af de daglige fornødenheder, som vi er vant til at købe. Det er ret gjort anderledes. De har bare tænkt anderledes. De har tænkt, som vi har en bibliotek. Og det er ikke en ny bil, det er en gammel bil. Så er der nogen, der siger, at vi vil gerne gøre noget andet også. Vi vil gerne tiltrække nogen, som ikke er tiltrækket. Hvordan gør vi det? Men så er der et koncept her, som man kan drage nytte af. Det hedder Manchekerbokse, og som findes forskellige steder, hvad andet i Hongkong. Det er simpelthen ganske lille butikslokale, man indrettet med nogle små skabe. Så kan man som detailhandler, der gerne vil være detailhandler, lege nogle bokse og udstille sine varer der, uden at have butik. Men det er altså den måde, man kan gøre det på. Så kan man lege sig ind på en uge eller to på Spanien, og så prøve at se, om man kan sælge de varer, som man ikke faktisk har krævet. Så kan man finde ud af, at ja, hvad det tager, der er noget at komme efter. Lidt mere professionelt det gjorde i London, i Rosen Blatcher, som har samme koncept i Nothing Hill, hvor man gør det på en mulig basis. En anden måde at tiltage nye ting på. Og så det kunne man også godt gøre. Altså, tag og sige, der kommer så mange om sommeren her. Hvad vil jeg lave noget, hvor man siger, det er noget, der skifter hele tiden. Det er bare spændende. Det kan både være spændende for turister. Det kan selvfølgelig også være spændende for der bor i hjørnet. Så er der mere teknologi. Jeg ved ikke, hvor meget tid på i dag, men altså, man kan bruge teknologi til mange forskellige ting. De har skabt opmærksomhed også. De her to B-scanninger kender vi allerede nu. Man støder på dem flere forskellige steder. Man kan gå ind og så scanne via sin iPhone eller hvad man nu har intelligent telefon, og så kan man gå ind og handle også, selv der lukkede butikken og købe de pågældende varer ved hjælp af sine koder. Det er et andet at gøre det på. Nogle som også siger, at vi vil gerne have forandring, det er det, der gør, at der bliver liv hele tiden, der skaber noget nyt. Hvordan gør man det? Jeg har et eksempel fra en café i Zürich, som er lidt underligt. Det er sådan set almindelige ting, der står i caféen, men de møbler alt det der er udstyret. Hvad siger de så? En gang hver tredje måned, så sætter vi hele skidtet på aktion. Nyt inventar. Du har købt de der forskellige ting. Så holder man bare en aktion, så starter man forfra. Det er fornyelsen. Fandt ud af, at jeg også skulle prøve at sige en lille smule om nethandel. Nethandel, det er helt vildt, når der sker noget. Især inden for visse varer. Det er eksploderet i øjeblikket. Der er ingen tvivl om, at vi kan se, at det vokser meget, men vi aner ikke, hvad det kommer til at ske i de næste 10-20 år. Jeg tror, man skal passe på med at ikke undervurdere. Vi har vurderet lige nu, vi er i gang med et større projekt om en, men vi har vurderet lige nu, at der i hvert fald sidste år blev solgt for mindst 15 milliarder kroner fysiske varer. Ikke kun flybilletter, som den fysiske varer, som er det, man vil købe i butikkerne i stedet for. Det er altså meget. Og det, vi spekulerer på, nu kommer vi til at se, at vi får omdannelse af en fra en butik til showrooms i stedet for. Hvis folk lokaliserer sig ud på en bondegård, det var meget billigere at bo inde i en by, midt i en gågade, et center, kommer til at ske. Der sker allerede nogen noget rundt omkring. Det skal man være opmærksom på. Tag et eksempel her. Det er en bane-sage, solgt fra vores cirka 10.000 tasker. På en fuldstændig sindssyg nettside, som ikke har noget skridt. Hun havde sådan en hjemme i sin kælderrum, i Svage til Lille, der lavede hun sin net herindfra. Det er altså bare noget, der har sket noget, og nu har hun planer om at lave en rigtig musik. Altså, hun gør modsat mig, så det er lidt sjovt. Så beliggenhed kommer til at betyde noget for struktur og projekt, de bliver opmærksom på. Og så kan man sige, jamen, kan man gøre noget for at starte nethandel i Jørgen? Du må lave en portal her og sige,
Vi vil være kendt for, at vi har sgu alle idéer, vi er kreative for en bare fan her. Vi kombinerer alle vores butikker, der overhovedet kan, med noget nethandel. Det bliver jo unikt. Kan man finde på det? Jeg spørger. Sidste år købte jeg 4 danske julekøber på nettet. Det er så mange. Og der er stort set ingen af os, der holder sig udenfor. De fleste køb, de er ikke særlig store, men der er altså også nogen, som bonger ud i gang med, så det er ikke bare chat. Det er det altså. Beklædning, pudsigt nok. Det vil jeg aldrig have troet. Beklædning, det skal man da prøve. Nej, nej, det er det, der bliver anvist. Kender sin størrelse, og så gør man det bare. Hvorfor er det så populært? Prøv at se den øverste. Jeg kan handle, når jeg har tid. Overhandling til det. Det er nemt. Det er nemmere sammen i priser. Jeg skal ikke gå i dybden her, men der er vildt meget at komme med. Hvor mange nethandler? Ja. Overraskende igen. Hvem handler mere end kvinder? Mærkeligt. Det er i modsætning til den fysiske handel, jeg så supplerer hele. Det er i modsætning. Det kan godt være, at det er kvinderne, der bestemmer det meste, men det er altså mænd, der er en lille smule foran, når vi sætter lidt her. Og vi er altså oppe i her, at det er, vi rammer 70% af mændene, og lidt færre på kvinderne. Og det er altså befolkningen fra 16 til 24 år. Det er rimelig voldsomt. Det skal altså være opmærksom på. Gågader, det vil jeg skulle af med. Der er sagt meget omkring gågader allerede i dag, og man kan sige meget for i hovedet. Bogaden er jo et langt stykke af vejen, et dansk fænomen, som begynder at komme andre steder, men det er faktisk Danmark, der har været lidt foran på den front i mange år. Og man kan sige, at det kan være svært at tilpasse, fordi man har en fysisk struktur, man ikke lige kan lave op på samme måde, som hvis man er ude på en mark eller ude i et center, og der kan være nogle fredelsesmæssige stemmesystemer, der er en bymiljø og så videre, der også spiller ind. Men der er altså noget at arbejde videre med, og man bør have nogle fælles opfattelser, så kan jeg ikke diskutere nærmere nu. Man kan sige, at mange af de bogkæder, vi ser i dag, har vist sted nogle udfordringer i at tiltrække både de profilerede kædebutikker, som søger nogle bestemte typer af meget rektangulære lokaler af en vis størrelse, der er vanskelig at finde, og så selvfølgelig kombineret med nogle unikke specialbutikker. Kædebutikkerne er mange gange ryggraden i en by, som er med til at via deres markedsføring generere en masse personstrøm og kundestrøm i byen, som andre så kan med til at leve højt på. Og derfor tror jeg, at det er vigtigt, som nævnt, at man skal arbejde på og finde ud af, hvilke koncepter man mangler, som man så skal prøve at tiltrække. Helt generelt kan man sige overordnet om bogkæder, at der er nogle styrker, og det er, at de er meget forskellige. Der er ikke to bogkæder, der er ens. Det vil sige, at der er nogle bogkæder, som er mere velegnede til at være bogkæder end andre. Nu så jeg, at man refererede her til Horsens og til Herne, som nogle bogkæder. Og det er efter min bedste opfattelse nogle af de dårligere bogkæder. Jeg synes ikke, de er særlig gode, og det er fordi, de har en dimension, de er meget, meget brede, som gør, at de faktisk ikke er så spændende. Stor bogkæde er en bogkæde. Den er interessant, den er intim, og den har et andet miljø, hvor mange der muligheder for at udvikle sig som en bogkæde. De meget store, brede gader, de bliver ikke særlig hyggelige. Horsens så kæmper man med, at man skal lave en bebyggelse ind i midten også, for at gøre den smattere. Det er simpelthen for visuelt for bred. Men ellers er der nogle gode ting ved det, at man har mange butikker sammen i et sted, man har mange forskellige funktioner, der er blandet sammen, og der kan ske en masse forskellige ting, og der er plads til både i de butikker, der kan tage en høj husleje, og der kan tage en knap så meget husleje. Og så egentlig, så giver det naturligt mulighed for, at man kan få noget miljø opstående, noget udspisning, noget byliv, så er det, vi alle sammen gerne vil have. Og endelig, så er der mange helt danske byer, som i de senere år har arbejdet rigtig meget med at få noget kunst proppet ind i de byrummene. Få nogle nye elementer, som gør det spændende at færdes i byerne. Svaghederne? Ja, det er jo bare at kigge på i dag. Det er måske ikke været det mest pragtfulde her at gå op og ned ad gaderne i dag, men sådan er det jo gange her. Det kan være vanskeligt at styre, hvilke butikkerne har i sin gågade. Der er ofte for få gadebutikker, mange der har fremadrettet gågader. Og så kan man sige, at det er en ord, så er der stor variation i, hvor meget den investerer i en butik. Der er nogen, som trænger til at have, der måske et lossbane, som noget, jeg mener om. Og så kan det være sådan nemt svært at dyrt at skabe plads til større butikker. Og så er der så det, som er meget, meget vigtigt, at man måske ikke i alle byer er dygtig nok til at samarbejde.
det er en utrolig stor sag. Mulighederne, jamen altså, hvis den planlov, som også er under ændring i øjeblikket, ser ud som om den holder, ja, så tror vi stadigvæk, at i fremtidens ende kommer til at ligge som en del af byen. Og det er i hvert fald en stor mulighed for gågaderne også. Man har mulighed for også at kombinere ind- og udmiljøer, hvis man bygger det selv, som metropol, der kommer ind her. Det er en god idé, det kan forbrugerne godt lide. Og man kan sige, at når økonomien stiger igen, så bliver man inden for at få nogle flere butikker. Endelig så er muligheden også, at man via tilfredsstillende, ikke mindst P-forhold og trafik, betjening, afvikling af trafikken til og fra, det er utroligt vigtigt. Og netop placeringen af, hvor man kan parkere, er meget afgørende for, hvordan byen kommer til at fungere på sigt. Og så kan man sige, at ja, der sker måske lidt mere omkring, for det er flere spændende butikker end mere individuelle butikker fremover. Truslerne, det er, at ja, lukkeloven, den er jo med til at den forsvinder her næste år. Det kan være en trussel, fordi så kommer butikker af de mærkelige steder, man kan komme til på andre tidspunkter. Liberalisering af planloven tror jeg ikke, det kommer til at ske så meget. Det er en trussel, hvis den bliver liberaliseret yderligere. Og som sagt, så er det en trussel, hvis kæderne holder fast i det, de gode bedre mange på mange udkommer. Noget, som ikke er så udtalt nu, det er øget utryghed i gaderne. Det har vi uslået fået så meget. Vi laver en lysomgang med, hvor vi kigger på, hvordan vi får til at byde. Og der er noget af det, hvor man er mest enig i den danske by, det er, at man er rigtig tryg ved at færre til byerne. Heldigvis i hvert fald. Og som sagt igen, forretningsselskaber sammenlagt med tingene vælge. Det er noget af det, der kan være en trussel for, at gågaderne kommer til at fungere. Så jeg skulle være ved at sige, det handler om, det er at være enige. Ofte nogle fælles mål og strategier for, hvordan tingene skal ske fremover. Sørg for ikke at lade jorden forsvinde under jer, men gør det med nogle konkrete handlingsplaner, som er til at opnå et skridt ad gangen. Og det, man skal være opmærksom på, det er, at det ikke er noget, som man gør én gang, og nu skal vi så gøre det igen om 15 år. Nej, det skal være dynamisk planlægning. Man skal hele tiden følge op på det. Det er meget vigtigt.